Sådan! Nu er vi kommet ind i bibliotekets hemmelige rum. Det er der, hvor historierne rimer. Halløjsa! Se! Der har vi jo frøken Febermild. Kan vide, hvad det er, hun laver? Hej så, søde Pixeline. Der kom du rigtig nok listende. Og du har taget din gode ven med, kan jeg se. Hej så, frøken Febermild. Hvordan har dine patienter det? Så mange patienter. De ligger bare alle og venter. Hvad fejler de stakkels bøger dog, Febermild? Alverdens under. Feber og brækkede arme og ben. Nej, altså, Pixeline. Hvad fejler de snart ikke, min ven? Jamen, Febermild, er der ikke noget, vi kan gøre for at hjælpe dig? Hjælpe? Jo da. En hjælpende hånd vil der være. En hjælpende hånd? Ja, det kan da være, at mine patienter bliver hurtigere raske så. Så må vi hellere hjælpe frøken Febermild. Synes du ikke? Kom. Jubi! Spænd kysen, frøken Febermild. For nu går vi i gang med at rime. Du skal finde ud af, hvilket ord, der rimer på sætningen her. Må ikke du kan klare det, selvom du selv skal læse ordet? Prøv en gang, om du kan. Sætningen, der rimer, lyder sådan her. Frøken Febermild har guld i mund. Ja, hun er dejlig mild og... Skal vi ikke komme i gang med at spille, du? Kan du læse det? Hvad betyder det ord? Frøken Febermild har guld i mund. Ja, hun er dejlig mild og rund. Tak for hjælpen. Så er der da én patient mindre at pylde om. Den gode frøken Febermild er ingen spion. Ej, heller er hun bitter og sur som en... Den gode frøken Febermild er ingen spion. Ej, heller er hun bitter og sur som en citron. Dejligt, at du i det mindste er rask nok til at hjælpe. Flaskeposten drev i land og lagde sig i det varme. Ja. Flaskeposten drev i land og lagde sig i det varme. Sand. Det var da et lille plaster på såret. Hvor er du dygtig. Den gamle mand, han søgte ly i den mørke, uhyggelige. Den gamle mand, han søgte ly i den mørke, uhyggelige by. Vi kigger sikkert forbi en anden gang og giver en hånd med.